4. Da-da. Det er 4'eren. Det kan vi ikke ja, roligt sige. Og det kan man godt sige, uden at overdrive, at det var, synes jeg, vores store gennembrud. Ja, det var det. Det var der slet ingen tvivl om. Og der skriver vi stort set det hele. Tekst og musik er superduper. Simpelthen. Der er ikke så meget. Der havde, vi fået blod på tanden. Jamen. Så skal det jo lige sige, at når vi skriver tekst og musik superduper, så var det fordi, at vi kunne godt lide at være sådan en slags kollektiv. Ja, ja. Men rent faktisk var det jo dig, der skrev det meste af musik. Det må man sige. Ja, ja. Ja, ja. Jo, ikke nogen falsk beskeden. Det var nej. Jeg kom med de fleste af de idéer. Ja. Og så sammen skrev vi teksterne. Ja, ikke? Lige så vel som at jeg selv var indpisker rent tekstmæssigt, det var, for det var jeg. Ja, det var. Så var du jo den store indpisker i musikafdelingen. Ja. Og Hardinger er jo et meget utålmodigt menneske, det ved jeg ikke, om I ved. Så det skulle gå hurtigt, fandme. Ikke? Kan man se på mit kropssprog? Det kan du se, ja. Det skulle gå hurtigt. 1, 2, 3, og så skulle vi i gang. Ikke? Og det synes jeg, at der er, det giver en utrolig sådan, altså flow i de her numre, som jeg rigtig godt kan lide. Altså sådan et nummer som United Stakes og mig og Sahara i slinger. Altså slinger, måske ikke så meget slinger i vassen, men sommergryder og så videre med Svend Asmussens fantastisk arrangement. Ja, det er rigtig flot. Og så frem for alt det nummer, som jo bliver sådan et varemærke for gruppen, Wuffel i Vogn. Ja, der boede jeg oppe i et glimrende gårdhavehus til 400.000 kroner. I Kokkedal? I Kokkedal. Ja, ja. Og havde så, fordi nu havde jeg endelig fået et hus, købt et flygel og en hund. Det skal man have, når man bor. Man skal have villa, flygel og hund. Ja. Og så sad jeg og lavede det der country nummer og tænkte, hvad fanden skal det handle om? Og sådan noget der. Og den der hund, der blev ved med at hoppe op og sidde på skødet, så jeg ikke kunne spille guitar. Mm. Og så sagde jeg, at jeg har en hund med 4 putter og sådan noget der. Og så havde jeg set en Storm P-tegning den dag, ja, hvor der sad en gæst på en restaurant og en tjener, og så bagved stod der på et skilt, i dag jordbær for sjov. Ja. Og det rimede på Wuffel i Vogn. Og så foreslog jeg det, hvorefter Bosse kastede op på gulvet af Ejskab, fordi det var det værste, han nogensinde havde hørt. Ja, det var meget svært. Den var egentlig skrevet til træeren, men ja, Bosse forkastede den. Det er nemlig rigtigt, det kan Bosse jeg huske. Bosse forkastede den. Og så, da vi ligesom manglede en af den slags, så tog vi den med. Man kan jo sige, at det er i den flippede periode af vores liv, fordi vi ligner jo sådan nogle flipper, ikke? Ja, Burberry flipper. Burberry, ja. Ja, på det her tidspunkt var det vel også, at man snakkede i Danmark så meget om de hårde drenge i gasolinen fra Stenbroen, ikke? Jo. Og så var der de bløde drenge fra Gummibroen. Fra hvad for noget? Ja, nej, ikke Gummibroen. Ja, modsat Stenbroen. Ja. Badebroen. vi var fra Badebroen, ikke? Ja, vi var fra Badebroen. Og sådan følte vi det jo ikke selv. Vi følte jo, at vi var nogen almindelig rockmusiker, ikke? Jo. Men vi lavede dog alligevel den der dø-dø-dø, Gentofte gade. Dø-dø-dø, er en gade, dø-dø-dø. Ja. Hvor den ikke får for lidt. Ja. Det kører rundt i Porsche. Det kører rundt i Porsche og BMW. Ja. Ja. Men der var den konkurrence mellem de der to miljøer. Ja. Det var dem i det, ikke? Men hvor vi var jo helt miljøløse, og de andre, de var en del af Stenbroen. De var overdrejende, ligesom. Ja. Vi var jo, Gasolin og Shubidua var jo ansat, men vi havde samme booker, som hed Knud Thorbjørnsen. Han er desværre gået bort for nogle år siden, men han var den store. Var det ikke ham, der fik Beatles til Danmark også og så videre? Han var number one, ikke? Og så havde han de her to orkestre, men vi kunne ikke sådan rigtig være i samme stue. Det kunne vi bare ikke. Så derfor hed det altså, når man var oppe hos Knud, det andet orkester har lige været her. Det var så Gasolin, hvis vi var der, og hvis vi var Gasolin, så var det os. Det andet orkester. Han lavede mange store koncerter. Han var en meget fin mand, for han kaldte ikke nogen af os de første orkester. Nej, det gjorde han ikke. Nej, det var altid det andet orkester. Ja, han var en pæn mand. Men det var da ham, der fik sat skub i den del af spillekarrieren, må man sige. Ikke? Ja, for han fik sat system. Ellers havde vi jo bare været ude at spille kroer og haller og sådan noget helt vilkårligt. Ja. Ikke? Ja.